I Fondenes Videnscenter glæder vi os altid til den dag på året, hvor vi kan udgive de seneste tal for danske fondes bevillinger. Analysen giver nemlig et samlet billede af, hvordan fondenes bidrag til samfundet og verden udvikler sig. Overordnet viser analysen, at danske fonde yder et fortsat væsentligt og stabilt bidrag til den udvikling og velfærd i samfundet i Danmark og i verden. Deres samlede bevillinger var i 2023 på 34,3 milliarder kroner, svarende til 1,2% af Danmarks BNP i samme år. 26,1 milliarder kroner gik til almennyttige formål. Men hvad betyder det så i praksis? Vi ser for det første, at bevillingerne til almennyttige formål holder sig på et stabilt højt niveau og matchende niveauet fra de seneste 2 år. Almennyttige midler til danske modtagere steg med 1 milliard kroner i 2023. Sundhedsområdet oplevede i 2023 en markant vækst, 2,1 milliarder mere end året før, blandt andet takket være nogle store enkelte bevillinger til sundhed i 2023. Bortset fra sundhedsformål modtog de fleste støtteformål i 2023 mellem 2,2 milliarder kroner og 3,3 milliarder kroner i almennyttige midler. Det vil sige en relativt ligelig fordeling mellem formålene, som udover sundhed omfatter natur og klima og miljø, internationale humanitære formål, kulturelle formål, sociale formål samt uddannelse og folkeoplysningsformål. Bevillinger til sociale formål faldt desværre med 1,2 milliarder kroner, hvilket er mere end en tredjedel fra 2022 til 2023. Men området modtager stadig det største antal bevillinger, over 20.000 i alt i 2023. For det andet ser vi, at den gennemsnitlige bevilling til almennyttige formål steg til 420.000 kroner, og dermed fortsætter den tendens, vi har set hen over de sidste 5 år, hvor bevillingerne bliver større og mere fokuseret, men med stor forskel fra støtteformål til støtteformål. For det tredje viser analysen, at bevillinger til ikke-almennyttige formål steg med yderligere knap 3 milliarder kroner i 2023, efter stor vækst også i 2022. Disse midler omfatter typisk støtte til afgrænsede grupper, som for eksempel stifters efterkommere, en bestemt gruppe af medarbejdere, eller hjælp til tilskadekomne syge på et særligt område. Der hvor formålet godt kan være almennyttigt, men bevillingerne er rettet til en mindre målgruppe. I 2023 faldt antallet af fonde marginalt i forhold til 2022. Der har dog over flere år været en tendens til, at der bliver færre fonde. Samtidig stiger de store fondes andel af de samlede bevilgede midler. Det betyder dog ikke, at de mindre fonde har mistet betydning. Der er stadig et meget mangfoldigt fondslandskab i Danmark, og små og mindre fonde bidrog med bevillinger på samlet 1,8 milliarder kroner i 2023. Det er vigtigt at være opmærksom på at læse det med småt i statistikken for at undgå misforståelser. Når man arbejder med statistik, er det for eksempel sådan, at ændringer et enkelt år eller 2 år ikke er nok til at tale om en op- eller nedprioritering i måden fonde fordeler deres bevillinger på. En tendens kræver 3 år i samme retning, mens 5 år kan indikere en egentlig udvikling. Vil du vide mere om fondsmidler i 2023? Læs analysen her.